Tak fordi I er kommet, og velkommen til. Vi skal tale om ældrepolitik, og vi går lige på. Bob, er Guldborgsund Kommunes ældrepolitik god nok? Er ældreplejen god nok i Guldborgsund Kommune? Nej, altså ældrepolitikken kan vi nok godt finde nogle huller i, eller ældreplejen kan vi finde nogle huller i hvert fald. Politik for ældre er jo et helt andet område, for det ældre er bare mange ting. Altså det at være ældre, det er jo bare de af os, der er så heldige at blive gamle nok, som er ældre. Men det er jo ikke nødvendigvis ensbetydende med, at man har brug for pleje og omsorg. Men hvis vi skal tale om ældrepleje. Ja, men ældrepolitik er også, hvad I gør for min far. Han er 80 år, men cyklede Lolland rundt her for et par måneder siden, og har lige tilmeldt sig til 200 km cykelløb her til foråret. Det er også, det hører ind under ældrepolitik. Men ældreplejen, altså om vi er dygtige nok til at bedrive omsorg, altså der vil jeg godt sætte spørgsmålstegn ved det, for det er vi tydeligvis ikke, når vi hører dem, som har borgere på vores pleje. Dem, som skal gøre brug af ældrepleje i eget hjem. Jeg er så heldig at være gift med en sygeplejerske, der kører som hjemmesygeplejerske, og hun kommer tit og ofte også hjem og er frustreret over arbejdsbyrden i forhold til det, de skal nå de medarbejdere, de er. Så der er helt klart nogle udfordringer. Hvad skal man gøre bedre? Jamen, nogle af udfordringerne, dem kan vi jo se, når vi går ind og kigger på det sygefravær, der desværre er blandt vores ansatte i ældreplejen. Og det tyder jo på, at vi ikke er gode nok som kommunal fællesskab til at løfte den her opgave med at passe på vores ældre medborgere. Det var faktisk sådan paradoksalt nok, at under coronaen faldt sygefraværet blandt vores socioassistenter og hjemmesygeplejersker. Så et eller andet ledelsesmæssigt er der jo ikke på plads i forhold til den ydelse, vi leverer. Og Christian, så kan man, er ældreplejen god nok? Nej, det er den bestemt ikke, og det er jo ikke nogen hemmelighed. Det er ikke noget, som specielt Enhedslisten mener, fordi det er almindeligt kendt, at det fungerer ikke, som det skal. Dels er der sikkert ledelsesmæssige problemer, det vil jeg nok tro, men det kender jeg ikke nok til. Men det er der meget, der tyder på. Men det værste er, at der ikke hænder nok. Der hvad skal man gøre ved det? Jamen, det er, hvor lang tid har vi? Altså, det er jo det helt store problem, at man slår stillinger op, og de bliver ikke søgt. Der bliver ikke slået stillinger nok op. Så det er jo et kæmpe problem på den måde der. Og det de ældre har brug for, det er jo ikke nogen, der for eksempel i ældreplejen kommer ind ad døren og hurtigt foretager sig det, de skal, og så ud af døren igen. De ældre har de samme problemer, som mange andre i vores samfund har. De har et ensomhedsproblem. Det ville være guld værd, hvis nogle af de mennesker, der besøger de ældre, også havde tid til at sætte sig ned og drikke en kop kaffe. Og det er jo fuldstændig tåbeligt at stå og snakke om, fordi det ved vi godt, det finder ikke sted. Men man har lov til at drømme, og det er altså det, der har behov for. Og ja, så spørger jeg Simon, er ældreplejen i Guldborgsund Kommune god nok? Jamen det synes jeg faktisk helt grundlæggende, den er. Vi har enormt dygtige og dedikerede medarbejdere, der hver evig eneste dag går på arbejde for at løfte deres kerneopgave. Og den synes jeg, at vi skylder, at vi også faktisk taler området lidt op. Nu det er valgkamp, så er det jo selvfølgelig populært at tale det ned til at være noget dårligt, fordi at vi skal ud og markere os. Men altså helt grundlæggende, så går det jo altså sådan set meget godt. Så er jeg med på, at der er plads til forbedringer. Det er der altid. Vi skal altid udvikle vores områder. Vi har også anerkendt det i budgetforliget, hvor vi har brugt 5 millioner til, at vi kan ansætte flere hænder ude på vores plejecenter. Så det er jo ikke, fordi vi ikke ved, at vi godt kan gøre det bedre. Det er ikke, fordi vi ikke ved, at der er ikke, at der skal være mere tid til omsorg. Måske kan vi lade os inspirere det. Jeg kan se, at de gør nogle andre kommuner nu, hvor de simpelthen ansætter unge mennesker, der ligesom skal ud og være en omsorgsperson med en social kontakt, drikke en kop kaffe med den ældre, lægge et puslespil, eller hvad det nu kan være. Måske skal vi også ud af den vej for at, kan man sige, det vores plejepersonale er dygtige til, det er jo til at tage sig af den plejekrævende omsorg, og så kunne vi måske godt få nogle andre ind til at løse nogle mere sådan de her ensomhedsudfordringer, der kan være. For det kunne være, at det var noget af de unge mennesker, der så synes, det var faktisk enormt givende at være sammen med de her ældre og plejekrævende mennesker, så vi også kunne få dem til at tage en uddannelse inden for området, fordi det er en kæmpe udfordring for os. Det er den rekrutteringsmangel, vi kigger ind i, vi kommer til at mangle. Bare opklarende i forhold til det med de unge, er det, du siger, måske kunne man gøre, er det noget, I vil arbejde for? Jamen altså, nu har jeg set, at de har gjort det i et par kommuner, og jeg synes, det er en ganske udmærket idé, så ja, det tænker jeg, det er noget, vi gerne vil arbejde for.
John, er ældreplejen i Guldborgsund Kommune god nok? Bare for længe siden, det har jeg i hvert fald hørt, at man har drøftet det på det sidste udvalgsmøde, og er blevet enige om, at man gerne vil sætte netop det, Simon refererer til i gang, altså at lave studiejobs, ligesom du også kan arbejde hos købmanden i tøjbutik, etc., så faktisk for de unge mennesker inde og arbejde inde på plejecentrene, som fløden i kaffen, har jeg sagt, altså for at få det her relationsarbejde over til, hvor der også er tid til den her ludospil eller kaffedrikning, hvad der nu skal til. Ældreplejen kan helt sikkert blive endnu bedre, men jeg må så også sige, at jeg får altså også, og det tror jeg andre politikere også gør, heldigvis er der også nogen, der engang imellem tager sig tid til at skrive det i Folketidene, at man har været glad for det forløb, som ens mor eller far har været igennem. Så der er jo rigtig, rigtig meget, der fungerer godt, og jeg synes faktisk, at man skal passe på med også at skose vores medarbejdere for ikke at gøre det godt nok, fordi de gør, som Simon også siger, en kæmpe indsats. Men man kan jo godt kritisere kommunens ydelser, uden at det er en kritik af den enkelte medarbejder. Men så lad os gå over til kommunens ydelser og tale om dem. Vi får flere og flere ældre i de kommende år. Vi bliver ældre generelt set. En af udfordringerne, for eksempel ved at komme på plejecenter, det er også, at man faktisk bliver dårligere og dårligere, inden man bliver indlagt på et plejecenter. Altså man kan næsten ikke noget. Og det vil jo sige, at det er også mere plejekrævende. Og det er det faktisk også med en del af dem, der bor ude i eget hjem. Så der er behov for flere hænder. Der er også behov for, at vi får kigget på det, vi kalder kvalitetsstandarder. Altså politikernes opgavebog til vores medarbejdere. Hvordan skal I udføre en given opgave? Og dermed er der også behov for flere penge, og det er vi heldigvis et enigt byråd startet på allerede til næste år. Vi har både sat 5 millioner kroner af, som Simon nævnte, til bedre bemanding på vores plejecenter, og der er igen lagt op til, at det skal være selvstyrende ud i den enkelte enhed. Altså vil man bruge det til at lave mad sammen med borgerne til pleje, eller måske øget rengøring. Og så har vi også sat 5 millioner kroner af til bedre rekruttering. Ikke til rekruttering, men elevpladser på sociale sundhedsassistenter, således så, at vi i kommunen har plads til at tage eleverne ind, når de kommer. Og vi er faktisk ret godt kørende, vil jeg bare lige sige, i Guldborgsund i relation til rekruttering. Der er i øjeblikket helt nøjagtigt lige i underkanten af 40 stillinger slået op, og det er altså på en medarbejderstab på langt over 1200. Så det vil blive et yderligt problem, hvis ikke vi gør noget ved det, men det er ikke sådan, at det er kaotisk i forhold til lige nu at kunne rekruttere medarbejdere. Nu står jeg tilbage med et indtryk af, at vi har to her, som siger, at det går faktisk meget godt, og så har vi to her, der siger, at det gør det faktisk ikke. Bob? Nej, altså jeg anerkender, at der er masser af ting i vores ældrepleje, og jeg anerkender, at vores medarbejdere er super dygtige, dem der er ude på gulvet. Jeg vil lige anholde lidt den idé med, at vi bare trækker nogle ufaglærte unge mennesker ind til at yde næreomsorg. Jeg kan godt lide det. Jeg er med på, at vi eksperimenterer, jeg er med på, at vi prøver noget af. Men jeg arbejder på en socioskole. Jeg hører mange af vores socioassistenter sige, at jamen, hvis den virkelighed, jeg så kommer ud til, er, at det, der er det hyggelige ved mit arbejde, der hvor jeg får skabt relation til de borgere, jeg skal tage mig af, at det er en student, der kommer ind og tager det, jamen så overlader vi det ærgerlige arbejde, eller der hvor det kan være lidt svært i hvert fald, til den uddannede medarbejder. Det vil sige, at vi tager glæden væk fra deres arbejdsliv. Det synes jeg ikke er den rigtige vej at gå. Men jeg vil gerne være med til at eksperimentere med det. Det er jo, som John siger, det er jo ikke, det skal jo være det ekstra og flødeskum på toppen af kakaoen, som de her unge mennesker skulle ud og deltage i. Og netop fordi, at vi kan se, at vi har altså brug for dem lige om lidt til, at de gider at tage den her uddannelse, til at gide og arbejde inden for det her fag. Så derfor, hvis man kunne give dem nogle positive oplevelser ude med de ældre, så var det måske også muligt at motivere dem til rent faktisk at vælge den uddannelsesvej. Christian, når du kritiserer ældreplejen, taler du så ikke bare medarbejderne ned og skræmmer nye rekrutter? Ja, det var nøjagtigt, det jeg ville kommentere. Tak for det. De her borgmesterkandidater passer på med den der ja-hat, fordi den kan altså også bruges til at kvæle en nødvendig diskussion og en nødvendig drøftelse. Der er ting, der ikke er i orden i den her kommune omkring de ældre, og det er vi nødt til at snakke om. Og det må man kunne rejse uden at blive beskyldt for, at man kritiserer et personale, der løber livet af sig, for at nå det, som de meget gerne vil. Så hold nu op med det der pjat. Hvad er det, der ikke er i orden? Der er rigtig mange ting, blandt andet at få noget af de ting, vi skal.
Og en af de ting, man kan se, som jo hvor man har været inde og regulere, det er jo, at man har en medarbejder, der går ud og snakker med de ældre, når man bliver 75 år, så kommer man ud og snakker med de ældre og siger, hvad er behovet her? Jamen det er fint, men tidligere så var det altså, når man var 70 år. Så man begynder på forskellige måder at sige, jamen problemet det er nok på et andet sted og på et andet tidspunkt. Og lad mig så tage det for at svare dig ordentligt. Tag et andet eksempel, det er for eksempel de svagt spisende. Hvad gør kommunen for de svagt spisende? Ikke noget. Mens man i flere andre kommuner, der har man specielt uddannet personale, der sørger for at sammensætte mad, så man kan få de svagt spisende til at spise noget. Det handler ikke om, hvor meget de spiser, det handler om, at det har kvaliteten. Lad mig henvise til Ringsted Kommune, for eksempel, der har en ernæringsekspert ansat, som sidder simpelthen og laver mad til de her ældre, som ellers ville dø sult. Fordi... Christian, en gennemgående kritik af Enhedslistens politik, det er jo det her med, at der skal bare være mere, vi skal bruge flere penge og flere penge og flere penge. Og I har ikke det her pengetræ i baghaven. Er der nogle af de forslag, der kan gennemføres, uden at det koster mere? Det er jo problemet med at have den ledelse, vi har i den her kommune, rent politisk. Vi har en borgmester fra et parti, der ikke er repræsenteret i Folketinget. Og det vil sige, at det hul igennem til Folketinget, der siger, at vi er nødt til at lave lidt om på økonomien her, det findes ikke. Og vi er altså nødt til at skaffe penge til de ældre medarbejdere. Det er jo ikke kun et Guldborgsund problem, at vi er flere og flere ældre, der er plejekrævende og kræver alt muligt. Vi er simpelthen nødt til at få fat i politikerne inde i Folketinget og få lavet om på de her ting. John, den får lov at svare på. Jamen, så er det jo rigtig godt, at Enhedslisten repræsenterer både byrådet og Christiansborg og har alle muligheder som støtteparti til Socialdemokratiet for at få det her igennem på Christiansborg. Så vil jeg bare apropos det med kontakt til Christiansborg og Ymyt gøre opmærksom på, at ved den nylig gennemførte udligning, Christian, der fik Guldborgsund Kommune 120 millioner kroner. Det havde vi også fortjent, og det manglede vi. Så jeg kan ikke forestille mig, at det er på grund af manglende politiske kontakter på Christiansborg, at vi får tildelt 120 millioner kroner som det største enkeltbeløb. Nu vel, som du siger, jeg synes det er rigtig fint, at vi kan have debatten omkring ældreplejen. Og jeg tror ikke, der står en eneste i panelet, for den sags skyld sidder en eneste i byrådet i dag, uden man gerne vil gøre noget og endnu mere for de ældre. Det vi starter på nu, og Simon Hansen, som står her ved siden af mig, og mig, vi har faktisk også aftalt, at skulle vi blive valgt til næste byrådsperiode, så vil vi gerne samarbejde om faktisk at kigge på hele ældreområdet, fordi der er dels endnu flere ældre, og der er faktisk også en ulighed i forhold til vores plejehjem i dag, i forhold til, hvor vi tildeler ressourcerne. Fordi plejekrav på nogle af vores plejecenter er større end på andre. Så der er også en demografi der, vi skal kigge på. Og så synes jeg jo, som et ydmygt forslag, at man burde kigge også lidt mere på murstenene og opgradere vores plejecenter. Vi er fuld gang med skolerne, og jeg tænker det næste, det må være plejecenteren. Der er nogle af dem, der godt kunne tåle et løft. Og sidst, men ikke mindst, så tænker jeg også, at vi skulle måske prøve at arbejde lidt mere ind i de her plejefællesskaber, altså hvor man godt kan have en yderligere plejeboliger ved siden af et plejecenter, frem for længst muligt i eget hjem, fordi det er ikke altid, apropos det, som der bliver sagt med, at man skal spise godt, det er ikke altid det optimale at bo i eget hjem længst muligt, og øvrigt så mener jeg, at tryghed og pleje egentlig foregår bedre tættere på et plejecenter. Simon, du må jo have Mette Frederiksens nummerkode ind i din mobil. Hvis du bliver borgmester, skal du så ringe til hende og bede om at sende nogle flere millioner, eller... Jamen, kan I klare med det her? Man kan sige, at det, som vi jo har behov for i kommunerne, det er jo, og som man jo også er ved at beslutte på Christiansborg, det er jo, at kommunerne skal jo reguleres for den ændrede demografi, der bliver med, at vi får flere og flere ældre. Og så skal vi have regeringen til at hjælpe os med nogle af de her børnesager også, hvor vi jo ikke kan styre økonomien, fordi at vi giver børnene de tilbud, som de skal have. Og hvis vi får frigivet nogle penge der, jamen, så er der jo penge til andre ting, for eksempel også til de ældre. Og så tror jeg på, at vi også i Guldborgsund på alle områder skal være langt bedre til at sætte medarbejdernes faglighed i spil og lade dem bruge deres faglighed, sådan så at vi faktisk kan spare nogle penge ved noget administrativt arbejde, hvor der ikke skal sidde og stemples på en eller anden godkendelse. Det kan man faktisk godt i langt hen ad vejen træffe ude i forreste led. Vi når desværre ikke med i den her runde. Tak fordi I vil være med.